Hallo, folk, så velkommen til. Jeg har i dag Obrex med mig. Yeah! Obrex Hype! På søren er Nax, Flopty, Bodexy, det er mig, sjovt nok, Obrex, og Decoy Flame. Vi er i gang med at bygge den hovedbygning i vores base. Steven har fået bygget noget herude, inden vi viser herude. Slap af, der er mere her. Jeg skal lige lukke det hele. Der er en pyramide, han har bygget her, det bliver vores indgang, tror jeg nok, han snakker om. Ah, ja, okay. Det var jo det, du sagde. Nice. Og så skal vi faktisk bare flytte maskinen. Jeg skal nok lige vise jer, hvad jeg bygger maskinen bare lige lidt. Jeg skal bare lige have sat den her gang igen. De har nemlig lavet en opdatering til fælderen i Buildcraft. Boom. Så kører den. De kører fandme pas på, hvor han stiller sig ind. Og vi har fået lavet power armor også. Courtesy af, hvad hedder han, Flopsy. Slap af, det går stærkt det der, mand. Nej, det tror jeg ikke, vi har. Tror jeg. To stacks tilbage. Jeg stopper lige poweren, så. Den er done. Ja, og så laver vi systemet efter. Imens vi fikser det der, så har jeg sat, vi har jo ikke noget mad, fordi det har vi fucket op. Så jeg har sat noget rotten flesh op her. Så vi kan bruge det. Vi har sat nogle senge op. Vi har fået selvfølgelig power armor. Det er Flops, der har fået lavet det. Det lavede han en eller anden nat. Vi har fået... Der var noget her, der gav noget FPS-læg. Den her, den giver FPS-drop. Vi har fjernet alle barrels. Vi har sat... Hvad fanden er der koblet som FPS? Nope. Og det er faktisk rigtigt. Det er faktisk smart. Det kunne man faktisk helt godt gøre. Lige nu kører vores reaktor hele tiden, fordi at vi tænker, vi skal have lavet en... hvad hedder det? Sådan en... Det er en reaktor, den her, og så skal vi lave en turbine. Så den er simpelthen kørt, og vi har fået i hvert fald 5,5 stacks cyanide, og vi har stadigvæk... Okay, cool. Jeg kommer lige op. Så den kører hele tiden nu. Vi spilder måske en lille smule energi, men vi får cyanide ud af det. Det er bare at ændre den her energy cellen til og outputte. Nu, er der nok i? Ja, det er der. Der burde selvfølgelig være en automatic chisel. Jeg tror nok, det kommer næste update. Det ser fucking sweet ud til gang lidt der. Det er sådan gør quad også til at starte med. Jeg tror også, er det overhovedet nok? Er du sikker på, det er nok? Jo, det er nok. Det tror jeg også, det er. Kæft, han kaster langt nu. Lol. Fuck, det ser nice ud, mand. Det ser ud herfra. Hvor det ser vildt ud herovre fra. Kommer sådan en sten imod dig. Det er for nice. Ej, det er det godt nok. Nice, nu er den ved at være færdig. Så lige til, når den er færdig. Den har jo halvanden stak. Den er færdig nu, kan jeg se. Bum. Den skal fjernes med en bækker, kan jeg se. GG. Så mangler vi selvfølgelig bare lige de to her, hvor jeg har lagt ting i. Hold op. Sådan der. Cool. Se, så skal jeg jo til at begynde at mappe ud, hvor fanden jeg vil have mine ting henne. Nej, vi skal have malet nogle af de her gulv med glowstone, så man kan sætte glowstone i gulvet, uden at man kan se det glowstone, og så lyser det stadigvæk op. Og de tårte ser lige godt nok... Det kan vi også gøre. Ja, jeg tænker, at man lidt lige laver de her, ligesom jeg har lavet herovre, så laver man sådan nogle stationer med, for eksempel, her er der automatisk de her maskiner, her er der manuel af de her maskiner. Ja, hvor vi sådan har armor stands ved hver af de her pillars, tror jeg, måske. Reactor? Ja, der kan bare trække kablerne. Vi har nok enderpøls til at lave i hvert fald... I hvert fald nok kabel til det, tror jeg. Åh ja,
Enderman. Wow, jeg kan ikke stave det. Enderman farmen. Lad os lige hoppe over til, imens han gør det, så lad os lige hoppe over til Spawn. Og lad os hoppe over til Naxi-drengene, og lad os se, hvad de har lavet. Det er sådan, det gør jeg næsten. Det gør jeg hver episode, så jeg kan vise den. Så man får sådan med, hvad der virkelig sker på serveren hele tiden. Der er noget, der begynder på noget Mixed Crystal Cluster her, kan jeg se. Der er noget, der begynder på noget Thumbcraft. Der er noget Enderpearl Farm her. Der er blevet fjernet nogle træer, hvis I har lagt med. Nej, venter, de er blevet siddet herop. Ej, han fløj til, ned til Enderportalen. Han skulle lige vise mig... Okay, wow. TPX, flop 10. Fordi vi har en anden dimension, så kan vi bruge TPX. Skal jeg huske, at jeg skal flyve? Okay, det gør også. Det er simpelthen vores Enderman farm. Den er ret høj. Og den flade flops i en anden nat. Og det er en vanilla. Der er blevet brugt vanilla redstone også. Så ved man bare, det er vanilla. Og de spawner selvfølgelig heroppe, og så bliver de skubbet ud over. Men de her... det er strings, han bruger. Okay. De bliver så skubbet ned, og så dør de. Det bliver man 22 blocks eller sådan, tror jeg. Au. Au! Din lorte fucker. Hvordan fanden du kom ud? Hvordan fanden du kom ud, hva'? Bitch. Ej, nej. Ånet. Mig. Ånet. Og så bliver det automatisk på den i Ender Chesten her. Jeg ved ikke, hvor fanden han får alt droppet henne fra, men han får i hvert fald noget drop. Og det virker. Og det var mega drop, det der. Ej, spørgsmål der om... Nej. Okay, det gik nu mening. Men det er lige meget. Det virker. Det er, hvad der er vigtigst. Det fucking virker. TPX... Nax. Hopper vi lige tilbage til Nax. Oh, shit. Nax er begyndt at bygge på noget marble, jeg kan se. Der, hvad fanden er det her? Det er Komaktis rum. Writing desk med noget miscraft. Ja, vi har noget Nax's room uden vægge. Og de har fået bygget en ny etage, kan jeg se. Hold da kæft. Er de to... What? Eller hvad? Ja. Yeah. Eller nej, det er kælderen. Wow, det er kælderen, de har fået bygget pæn igen. What is this? Amber block. Og det er sådan halvt gennemsigtigt. Fuck, det ser nice ud. Og de har fået lavet en reactor, der producerer mere end vores gør. Producerer 12.000. Nej, 12 flocks. Nej, mig, den producerer 12. Vores producerer 4.000. Der er en lille slags forskel. Ja. Ja. Det er fandme et godt spørgsmål. Ja, det tror jeg faktisk også ville kunne. Så godt kunne til kuglet. Ja, så vi kan bare gøre det. Vi skal også snart have flyttet det her fucking smelteri, det her halve smelteri vi har. Men det må jeg sætte ind i en anden bygning. Det kunne jeg faktisk også sætte i den her bygning, vi har herude. Ude i kanten. Så, men ellers så har vi fået bygget noget, jeg har fået bygget noget ME op. Vi har fået alt vores lort ind i ME nu. Oh, wow. Vi har været lige nu 6 celler, som er ved at være godt fyldt. 16k. Næste step det er, at jeg lærer, hvordan man automatiserer ting i AE2. Vi har fået lavet en masse, og det er Endorium Blend, hvor fanden er det igen? Endorium, wow. Endorium Blocks Engels her. Så vi kan lave Funky Locomotion, som er det der frames, det bliver fucking nice, det glæder mig til. Ellers er det bare at få lavet alle maskiner, som man på et eller andet tidspunkt kommer til at bruge. Og så bare få dem sat op, så man har dem, så man ikke skal til at lave dem hver gang man skal. Og nu skal vi lave det her, og så maskiner. Men det er faktisk det vi mangler. Vi mangler bare alle maskinerne flyttet, mangler strøm, vi skal jo alligevel trykke strømmen. Ja. Ja, det må vi lige... Ellers må vi lige få lavet... Du kan jo sagtens bruge fælderen til noget af det i hvert fald. Ja, jeg begynder bare lige at lade den op, så. Jeg ved faktisk ikke, om den her den er... Jeg ved faktisk ikke, hvor hurtigt den her den gør det. 400 AF, det gør den ikke hurtigere, nej, så.
så er det hurtigt bare at sætte den på. Ledningen er automatisk, det, så får den max. Max gas. Så lige kan ramme hullet her. Op, sådan der. Og den er sat til output, det skal den ikke. Jeg skal inputte. Og så er det gang om så min. Yes. Nej, jeg tror det er flops der. Og det kan godt være, han er det. Men jeg tror det er flops der. Og man skal ikke. Sådan der. Sådan der, så skulle de gerne begge to fyldes op. Og det er så to batterier, jeg kan bruge til at sende alle mulige mærke sted hen. For eksempel med, med fylderen. Så det virker. Åh, det kan være, man lige skulle fylde på her. Det skal man. Bum, sådan der. Så burde det gerne være en halv stak cyanide der. Cirka. Bum, sådan der. Jamen jeg tror faktisk, det er det. Jeg tror faktisk ikke, vi har så meget mere at vise frem. Sequana og Stimrol har ikke lavet så meget, så de har ikke været på det sidste på det. Så jeg ved ikke lige, hvor meget de har lavet. Vi har forresten også lavet en slice and spice her. Til at en slice and spice, det skulle jeg bruge til at lave wireless chargeren. Problemet med wireless chargeren er, at den ikke lader fuld op. Og så blinker den. Åh, oh, nej, vent lidt. Jo, oh, jeg dropper ned til 20 fps hver gang jeg bruger den. Det er fucking åndssvagt. Af med den. Men jeg vil i hvert fald smule af nu. Og så vil jeg sige tak, fordi I vil være med. Og tak, fordi du vil være med. Og husk at se med. Og husk at hit den like button, hvis I kan lide den. Og så. Yes, hit it. See ya.